time? Bah, bah. De har taget min søster. Kan du huske det? Jeg er stadig tre våben tilbage. Måske kan du gøre det rigtigt næste gang. Jeg har skuffet dem. De har lært spin jitsu, og de har lægen. Godt. Så var min bror der. Hvis jeg samler dem her, kan vi nemt klokke dem i baghold. Lad dem tro, de vinder kampen. Hvad? Men jeg forstår ikke. Alt går efter planen.